Så 3 gode råd om usability. Mit første råd, det vil være, dine brugere, de er mennesker. Og det er faktisk en super fed ting, fordi at hvis de var hunde eller katte eller æsler, jamen så kunne vi ikke rigtig bruge den viden til noget. Men fordi de lige præcis er mennesker, jamen så kan vi skære dem over en kam og så sige, jamen der er noget menneskeligt omkring dem, som vi kan bruge til noget. For eksempel så er der noget psykisk og noget fysiologisk, som vi kan bruge, når vi ved, at de er mennesker. Så hvis vi for eksempel, et eksempel på det her fysiologi, det er, hvis vi tager vores tommelfinger og holder den ud foran kroppen, så det område, som din tommelfingernegl fylder i dit synsfelt, det er det eneste område i dit synsfelt, som rent faktisk er i fokus. Og det kan vi bruge til noget, når vi laver brugervenlighed, og når vi designer et produkt. Så mit første råd, det vil være, sørg for at være opmærksom på, at de mennesker, som rent faktisk kommer ind på din hjemmeside, de er mennesker, og der er nogle fysiologiske og nogle psykologiske aspekter, vi kan tage højde for der. Mit andet gode råd, det er mål. Hvis man kan sige, målet for enhver god konsulent, hvis du får en konsulent ind, om det så skulle være inden for søgemaskineoptimering, eller design, eller AdWords, eller hvad det nu skulle være. Målet for en god konsulent vil være, hvis han spørger dig om, hvad dit mål med din hjemmeside er, så er han højst sandsynligt en konsulent, der har fokus på dig og dine brugere og de mål, der skal nås. Og hvordan finder man ud af, hvad for nogle mål man når? Jamen det er noget, man skal sætte sig ned og finde ud af med sig selv. Der er selvfølgelig nogle virksomhedsmål, som skal nås, men der er selvfølgelig også nogle brugermål. Og når man sætter mål op, så er det vigtigt at sørge for, at målene er målbare, fordi ellers så ved man ikke, om man kan nå dem. Tredje gode råd. Brugeroplevelse. Det er meget vigtigt at være opmærksom på, at brugeren har en oplevelse helt fra han starter med at kende til dig, og så helt hen til han når det mål, som du gerne vil have, han skal nå på siden. Og det starter typisk ikke, når han kommer ind på siden i første omgang på den såkaldte landing page. Det sker tidligere, og det sker for eksempel ved dit katalog eller dit trykte materiale, eller ved for eksempel en søgning på Google. Så vær opmærksom på, hvordan brugeroplevelsen er allerede i det sekund, hvor brugeren han lærer om dig og lærer dig at kende. Og sørg for, at det er den samme brugeroplevelse, de har hele vejen hen til slut, hvor de når det mål. Vær for eksempel opmærksom på, når en bruger køber noget, om han så, den kvitterings-e-mail, han får, om den så giver mening for hele oplevelsen, om den også har en sammenhæng med faktisk sådan noget så basalt som søgemaskineoptimeringen, og det link, han klikkede på, dengang han fandt dig på Google. Så det er mine 3 gode usability-råd.